Velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Jeg håber ikke, alt ser alt for mærkeligt ud. Mit kamera driller helt vildt. Det ved jeg ikke, om jeg kunne fornemme i mine sidste 1000 vlogs. Det har jeg brugt mig en del over. Men jeg vil sindssygt gerne vlogge i dag, så nu prøver vi. Og grunden til, at jeg gerne vil vlogge, er fordi min veninde Mia og jeg lidt spontant aftalte at tage ud til et lagersalg på Nørrebro i dag. Jeg tror, hun skrev til mig i går eller sådan noget for at høre, om jeg ville med til et endelig lagersalg, og det vil jeg jo gerne. Så det har jeg gjort mig klar til, og lige om lidt skal jeg mødes med hende hjemme i metroen, og så følges vi derud, og jeg håber, det bliver godt. Og hvis der er nogen, der er specialister inden for lagersalg, så er det Miss Mia Friis. Hun er vild til det. Så hun har en god kontakt at have. Og så glæder jeg mig også bare til at bruge en formiddag eftermiddag med hende. Det skal nok blive godt. Det kan jeg mærke. Det trænger jeg til. Og ja, inden jeg får snakket jeres ører helt af, som jeg godt kan have lidt en tendens til at gøre i min intro, så tænker jeg bare, at vi skal komme afsted og hen mod metroen for at mødes med Mia. Og hvis I skulle være interesseret i Outfit of the Day, så har jeg en blazer på fra Mulier, en t-shirt på fra New Yorker og et par jeans på fra Noisy Me. Yes. Velkommen til den. Ej, den er fin. Ja. Pretty. Sponsored by Stine. Jeg tror, der er et eller andet, der gør det. Vi kommer til Nørrebro og står ved Nørrebrohallen, Nørrebrohallerne. Den røde plads, I ved, håber jeg. Jeg gør ikke i hvert fald. Det er her, der er inden vi lager salg. Jeg mødtes med Mia, som står lige der. Okay. Hallo. Og hun har ageret instafotograf for mig, og jeg for hende, så nu er vi virkelig klar til at gå ind og finde nogle gode tilbud. Håber jeg. Ellers er det trist. Men det har set lovende ud på deres Facebook-event, så lad os se, hvad det kan. Jeg tager et billede af det. Du tager et billede af det, jeg vlogger? Ja. Okay. Haha. Ja. Ej, så lukker du lige øjnene der. Ej. Har jeg 8 øjne? Ja. Ej, hvor fedt. Så, venner. Så er vi klar, du. Så har vi været til lagersalg, venner, og jeg fik købt et sæt, jeg lige kan vise jer senere. For på nuværende tidspunkt, jeg sagde nemlig den, at Mia og jeg står lige ved Nørreport station og skal til at skilles lige om lidt. Mia har planer, og det har jeg sådan set også. Først skal jeg en tur i normal, og bagefter skal jeg mødes med en håndfuld af mine venner, som ikke er så glade for at være på kamera. Så vi må lige se, om jeg får filmet videre i dag, eller om vi skal tage et lille haul og vlogge videre i morgen. Og Mia står lige og poster stories. Okay, venner, det er faktisk nærmest præcis et døgn senere, og jeg sidder i min lejlighed lige nu. Jeg er alene hjemme det meste af i dag, og jeg tænkte, at så kan jeg jo passende vlogge videre og hygge lidt sammen med jer. Jeg var jo til lagersalg med Mia i går hos Envy, og det var faktisk et rigtig, rigtig fint lagersalg. Jeg synes, de gange, jeg har været afsted, har det været sådan med lidt blandede oplevelser. Nogle lagersalg er vildt gode, og andre lagersalg har været knap så gode, men det her var rigtig fint. Det var sat ret overskueligt op, og det var ikke sådan, at der var voldsomt mange mennesker. Altså, der var mange, men man kunne godt komme til alligevel, og jeg endte faktisk med at finde noget andet, og det var jeg sådan lidt i tvivl om, hvorvidt jeg ville. Men det var rigtig fine priser, og derfor så har jeg investeret i sådan et, kan man godt kalde det et jakkesæt, det kan man vel, i den her sådan lidt kobberblå, hedder det farve. Desværre havde de kun bukserne i min størrelse, dem har jeg købt i en medium. Blazeren havde de kun tilbage i en størrelse large, og den er oversized i forvejen, så den er ret stor på mig. Men jeg tænkte, at man godt kunne pull it off alligevel, og så ved jeg, at min mor, hun er ret dygtig med en symaskine, så måske hun kunne lave et eller andet magi. Og ellers så kan man jo også godt, som Mia så fint sagde til mig, bruge de to items hver for sig, fordi der kan de også noget. Det er nogle rigtig flotte bukser, og en oversized blazer er rigtig flotte til et par skinny jeans, for eksempel. Jeg betalte 150 for hvert item, og så var ham, der skulle betjene os, da vi skulle betale for varerne, så sød og give os begge to sådan en gratis grøn kjole med. Sådan en tætsiddende en, som jo ellers ikke er noget, jeg går super meget med, men det kan jo være, at den her sommer er sommeren, hvor jeg kaster mig ud i det. Og ellers så kender jeg sikkert nogen, der kan bruge den, eller også så får jeg solgt den på min Thais, hvor jeg nok også lige skal have lagt nogle ting op i dag. Det må vi lige se på. For sagen er den, at jeg også lige skal en smuttur i Feels. For jeg dummede mig lidt til det lærer selv der. Det gjorde jeg. Jeg ved ikke, om I kan huske, da jeg lavede Outfit of the Day i går morges, at jeg viste, at jeg havde en t-shirt på. På en eller anden måde lykkedes det mig simpelthen at vende retur til lejligheden uden den t-shirt.
dødt. Og jeg forstår simpelthen ikke hvorfor, for jeg kan huske, at jeg tog den på igen, efter jeg har prøvet tøj. Og det var først, da Mia pointerede, at jeg der havde en t-shirt på for lidt siden, at det gik op for mig, at den var væk. Og jeg har seriøst lidt hele hallen igennem, og jeg kan bare ikke finde den. Så min plan er nu, at jeg går en tur op til Fields, hvor jeg har et gavekort til, og så prøver jeg at se, om ikke jeg kan finde en lækker hvid t-shirt, for det bliver jeg simpelthen nødt til at have i min garderobe. Og så var der også nogle ting i normalt, som jeg gerne ville have haft, som de ikke havde i den, jeg var inde i, en bestemt mascara for eksempel. Og så skal jeg også lige et smut på biblioteket, hvor jeg har lånt nogle bøger, og det ligger nærmest lige ved siden af Fields. Så jeg tænkte, at vi kunne lave en lille hyggetur ud af det, også når vi var alene hjemme. Så skal vi ikke bare, komme afsted. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gang på gang skal undervurdere, hvor mange mennesker der er i Fields på en lørdag. Men det er mange, skulle jeg helt sige. Men det lykkedes. Jeg kom ud i live, og jeg nåede også biblioteket at låne den bog, jeg havde reserveret, så det er perfekt. Og ingen tur i Fields uden et lille hål. Jeg var en tur i normal for at få de ting, jeg ikke kunne finde i den, jeg var i går. Og den ene af de ting var en fodmaske, for mine fødder trænger til kærlighed. Det er muligvis 10 af mig, men så ved jeg det. Skraber. En holder til skraber, som man kan hænge i badet. Sand og chokolade, for den ved jeg, at min kæreste godt kan lide. Og det er en helt derind for den mascara, jeg bruger til hverdag, som er den her The Falsies Surreal Something fra Maybelline. Og den er vandfast, hvilket er kæmpe lifehack. Og så købte jeg lige den her pose med, fordi jeg tænkte, den kunne bruges til at opbevare noget af det tøj, jeg skal sælge på Thys. Så jeg ikke tager alle de poser, vi bruger til vasketøj normalt. Og så var jeg også lige hurtigt i H&M's mandeafdeling, fordi jeg bedre kan lide at gå i herre t-shirts, end jeg kan lide at gå i dame t-shirts, så føler jeg, at det sidder bedre. Så den hvide t-shirt, jeg gerne vil investere i, valgte jeg at købe i den her model. Og fordi jeg havde et gavekort til Fields, tænkte jeg, at jeg lige så godt kunne købe en model i brun også, fordi det er bare meget rart at have. Det er sådan en klassisk staple farve. Så yes. Og hvis man skulle være interesseret i, hvad det er for en bog, jeg har på biblioteket, så kan jeg lige vise den. Det er ikke sikkert, at I er, men jeg får den alligevel. Det er den her. 25 strategier. En mestringsguide til at leve med ADHD, som undertegnet her jo gør. Nu tænker jeg, at jeg skal have kigget på noget af alt det tøj, der ligger herovre. Tada! Det er det, jeg gerne vil sætte på Thys. Noget af det har jeg allerede sat op på min profil derinde, og den der pose, den mangler jeg stadig at få taget billeder af osv. Så det kunne være, jeg skulle gøre det nu, mens der sidder jeg en lille smule lys. Og så går jeg ellers bare rundt og venter i spænding på, at min kæreste kommer hjem, og så har vi planlagt, at vi skal have en hyggelig aften på sofaen. Han har ret meget arbejde, så jeg er lidt spændt på, hvor sent det bliver, men jeg håber ikke, det bliver alt for sent. Som I måske kan fornemme lidt på det hele, så har jeg mig lige nu en hæsblæsende lørdag aften. Klokken er lige nu lidt over 8, og min kærestes arbejde trak desværre en lille smule ud, så han er ikke kommet hjem igen, og der går nok stadig en rumtid, før han gør. Derfor tænker jeg, at jeg lige kunne have sådan lidt en self-care aften. Det har jeg så valgt at gøre ved at arbejde, få sat ting på Thys, gøre lejligheden ren, lidt til sengetøj, og nu har jeg også lige sådan en vask over sig. Men nu tænker jeg at hoppe i bad, og inden da vil jeg gerne lige bruge lidt tid på at køre noget gua sha massage. Det vil være rigtig lang tid siden, jeg har gjort det. Og så tror jeg, jeg skal have en hårkur i håret og bare sådan, I ved, hygge mig. Jeg sidder lige nu og er i gang med at redigere den her video, og kan se, at jeg aldrig har fået lavet en afslutning, og det skyldes simpelthen det faktum, at jeg endte med at falde i søvn på sofaen. Under alle omstændigheder, så skal I have tusind tak, fordi I har set den med. Jeg håber, I har syntes, at den her video har været hyggelig. Hvis I har set den med helt indtil slut, så gå ned og skriv lagersalt ned i kommentarfeltet, og så frem til I kunne lide den her video, så håber jeg, at I har lyst til at give den et like. Og hvis I allerede er abonneret til min kanal, så vil jeg blive super glad og mega taknemmelig, hvis I gad gøre det. Og ellers så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video meget snart igen. Hej.